عن أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه دائما وأبدا إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. På dommedagen, verden vil ændre sig, alt vil blive til intet gjort. Allah subhanahu wa ta'ala, han vil destruere alt. Jorden vil blive skiftet om. Folk vil komme løbende i deres oprindelige form, uden tøj og uden omskåret. Og de vil være forvirret. De vil være bange. De vil frygte. Den dag situationen vil være helt anderledes. En dramatisk situation, at alle vil løbe fra hinanden. Far vil glemme sin søn. Mor vil glemme sin datter. Selv spædbarnet, der er ikke nogen, der vil huske ham. Alle sammen vil tænke om sig selv. Nafsi, nafsi. De tænker kun på én ting. Hvordan jeg bliver beskyttet fra det her straffe. Hvordan jeg bliver beskyttet fra Allah subhanahu wa ta'alas regnskab. Solen vil komme tæt på. Den vil være så tæt på, at det vil være varme og hede. Der vil ikke være nogen som helst skygge eller skærm, at man kan dække sig under. Der vil ikke være et træ, at du kan gemme under. Der vil ikke være en bygning, du kan gå ind og så beskytte dig fra den her hede. Alt vil være brændende varm. Men den dag, Allah subhanahu wa ta'ala, han vil give nogle personer særlig status. Det er det, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sahabi, hans ledsager, den berømte ridder i islam, Miqdam bin Ma'di Karab, han fortæller os, at jeg hørte Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, på dommedagen, solen vil komme så tæt på, at der er ikke så meget forskel eller afstand mellem mennesker og solen, men kun forhold til en mil. Så tæt på vil solen være. Og folk vil være i deres sved, og de vil være druknet under deres sved. Nogen sved, den vil nå deres ankel. Andre sved, den vil nå deres knæ. Nogen sved, den vil nå deres skulder. Og nogen, de vil begynde at drukne i deres egen sved. Hvor Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, han peger på med sin hånd herop, at sådan vil herop til sved
vil komme. Ligeledes den anden sahabi, radiyallahu tabarak wa ta'ala an, som hedder Uqba bin Amir, han fortæller os, at solen vil komme så nær og så tæt på, at der vil ikke være mere end en mils afstand fra solen. Der vil ikke være mere end en mils afstand fra solen, og det vil være varmt. Folk vil være i sorg, chok, og Allah subhanahu wa ta'ala, han vil komme ned på hans trone, som det passer hans højhed, uden at vi sammenligner ham med mennesker. Og han vil komme på sin trone, mens hans trone, det vil være 8 engle, der vil få holde på hans trone. Når han kommer på sin trone, så vil han sige til alle folk, Ana al-Malik, Ana al-Malik, jeg er kongen, jeg er kongen. Aina mulukul ard, hvor er de konge, som er på jorden? Hvor er de værtslige konger gået hen? Ana al-Malik, jeg er kongen. Men der er ikke nogen, der vil svare ham. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han vil sige, Liman il-mulkul yawm, Liman il-mulkul yawm, Lillahi al-wahid al-qahhar. Til hvem tilkommer herredom i dag? Ingen vil svare, fordi ingen vil kunne besvare hans kald. Men så Allah subhanahu wa ta'ala, han vil svare sig selv, at kongdommen, herredommen i dag, den tilkommer alene Allah subhanahu wa ta'ala, den eneste, ene og den sejrige Allah. På den dag vil det være nogle mennesker, som Allah subhanahu wa ta'ala vil give den speciel status. De her mennesker, hvem er de? Det er dem, som Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu tabarak wa ta'ala an, han fortæller os. Han siger, jeg hørte fra Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Sab'atun, yadhilluhum Allah, yawma la dhilla illa dhilluh. 7 personer, Allah subhanahu wa ta'ala vil skygge dem. Allah subhanahu wa ta'ala vil skærme dem under hans skygge, den dag, hvor der ingen skygge vil være. Hvem er det? Imamun, adilun, en retfærdig leder. Shabun, nasha'a fi ibadatillah, og den unge person, som er opvokset i tilbedelse af Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun, qalbuhu mu'allaqun bil masajid, og den person, hvis hjertet er tilknyttet til moskeen. Og rajulani, tahabba fillah, ijtama alayh, wa tafarraqa alayh, at 2 personer, som har kærlighed til hinanden, som godt kan lide hinanden, som elsker hinanden, på grund af Allah subhanahu wa ta'ala, på grund af ham bliver de samlet, på grund af ham går de bort fra hinanden. Rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamal, og en person, som en kvinde, som er flot og som har høj status, hun kalder ham til noget ondt, men han afviser hende med at sige, inni akhafullah, jeg frygter Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, og en person, som giver sadaqa, som giver almisse, og han spenderer på den måde med sin højre hånd, at hans venstre hånd vil ikke vide, hvad han har spenderet med sin højre hånd. Wa rajulun dhakara Allah khaliya fafadat aynah, og den person, som ihukommer Allah subhanahu wa ta'ala, og husker Allah subhanahu wa ta'ala, mens han er alene, og hans øjne, de begynder at løbe. Subhanallah. Den dag, hvor der vil være varmt, hede, folk vil være druknet under deres sved, men Allah subhanahu wa ta'ala vil give de her folk en speciel behandling, speciel status, og det vil være, at mens folk er forvirret, folk er bange, folk lider af den her hede, Allah subhanahu wa ta'ala vil skærme dem under hans arsh. Allah subhanahu wa ta'ala vil skygge dem under hans skygge. Mine respekterede brødre og søstre i islam, den allerførste person, hvem er det, som